Night News live fra Uldum. Jeg står her foran højskolen, og det er den 3. dag, hvorpå jeg søger lykken, så at sige. Spøg til side. Bag mig i baggrunden, sjovt nok, høres glade barnestemmer. De griner om kap, så at sige også. Jeg søger stadigvæk, hvorfor de er så glade her i Uldum. Og jeg har snakket med selveste kursisterne. Lad os se, hvad de sagde. Okay, ja. Jamen, det er så dejligt at være i Uldum. Man kan være sammen med sit lille... Stop det der. Man kan være sammen med sit lille pus hele dagen og hygge sig sammen og drikke kaffe og spise roulade. Man bliver så glad indeni. Lille post. Her i Yemen i dag. Der er gang i den på Uldum, og vi er så lykkelige for at være sammen og kunne tilbringe den her tid sammen. Er det ikke rigtigt? Jeg synes bare, det fede ved at være her på højskolen, det er, at der er nogen, der passer min mormor nede i kælderen, mens jeg kan lege med alle mine nye venner, med min Diablo og ham den høje. Det er sygt det der, det er sygt, det er sygt. Det er fremragende! Det er sygt. Jeg vil med dig, mand. Jeg vil med dig. Slå ned, G. Slå ned, G. Jeg laver damer, J. Jeg laver penge. Nå, men Uldum der. Det er sygt nok. Man bliver sygt nok, sygt lykkelig. Det er fedt. Det er chilleren. Det er fint chilleren at være her i Uldum på Uldum Højskole. Men det der ligesom topper den to the not edge, ikke også? Det tror jeg sgu nok, at de der damer, der er på det der hjælpelægerhold. Ja, det er sygt. Der er sygt mange af de der hjælpedamer. Bare dem 1, dem 2, dem 3, dem 4, dem 5. Damer. Ah, hvad de der Eva Bettina, mand. Er de vilde eller hvad? Det tror jeg nok, de er. Sådan med saftige der. Jeg elsker bare, når vi holder teen-aftener. De er mega sjove og ved bare lige, hvad der rører sig blandt de unge. Syge fuckhojer, ikke? Og de er nogle syge fuckhojer. På en fed måde, ikke? Altså på en rigtig fed måde. Det er fremragende. Så fedt. Ja. Det man kunne sige, der godt kunne være her i Uldum, det er måske en netcafé eller noget, ikke? Eller kært. Ja. Det var så de søde og spændende kursister, vi lige talte lidt med der. Sikke indsigtsfulde og glade mennesker var. Uldum er da et heldigt sted at have sådan nogle kursister, ikke også? Det var ærgerligt, at ham der, den søde Tom kursusleder, han ikke var der. Nu til reklamer. Sig det til kameraet! Køb lykke på flaske. Sig det, så du mener det! Køb lykke på flaske. Ej, hjælp! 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 Sikkerhedsregler for kanotur. Husk altid, at alle i kanoen peger næserne i samme retning. Nedstigning i båden. 1 ad gangen. Husk altid at have redningsvest på.
Fløjten til redningsvesten må kun bruges i tilfælde af nød, det vil sige, hvis man falder i vandet. Man må tjekke den en gang på land, og ellers ikke mere. Man må ikke, og jeg gentager ikke, stå op i kanoen. Man må ikke læne sig til samme side alle sammen i båden, så vælter den, og man bliver våd. Hvis man skulle falde i vandet, så ingen panik. Red jer tilbage op i båden og få den tømt for vand. God tur! Ingen kage, bare boller. Breaking news fra i går aftes. I går blev der hængt et barometer op på skolen, så man kan se, hvor glade kursisterne er. Det synes jeg bare er mega spændende. Det glæder jeg mig utrolig meget til at følge udviklingen i, og det håber jeg også, I gør. Nå, men det var alt, hvad vi havde fra Worldwide News i dag her i Uldum. Så vi ses igen i morgen.